Den tredje aften i serien om den hurtige vej til dit mesterniveau, der hvor El Morya har kanaliseret 7 indvielser, der skal vi kigge på den 11. indvielse, som hedder interdimensionelle rejser, og den 12. indvielse, som hedder lemliggørelse af dit højre selv. Det er 2 meget spændende indvielser, som kræver, at vi har udviklet os. Det er ikke noget, vi lige skal regne med, at vi klarer på 14 dage. For rent faktisk betyder det, at vi ved at nå den 12. indvielse, har opnået det, der hedder ascension. Det er et godt dansk ord, der i virkeligheden betyder opstigning, eller at få Kristusbevidsthed. Det er det, der ligger den 12. indvielse på menneskets vej. Og så er vi færdige med at lære noget i den fysiske verden. Så vi er godt klar over, at det ikke er noget, vi lærer på 14 dage. Men bare det, vi ved, hvad det handler om, gør, at vi kommer langt. Så den 11. indvielse, der fortæller han meget om, hvad der ligger i meditationsteknikker, og hvordan man har interdimensionelle rejser, hvordan vi via bestemte teknikker kan bevæge os imellem vores dimension og andre dimensioner, og lære at kontakte og opleve noget på andre planer. Der bliver også fortalt om, hvordan man kan opøve en teknik til at lave ud-af-kroppen oplevelser. Så den 11. indvielse er noget, der først kan iværksættes, når man har lært de første 10. Den 11. kan ikke bare, man kan ikke starte med den 11. eller den 12. og sige, jeg behøver ikke det andet. Det kan ikke lade sig gøre. Der er et fundament, der bliver bygget op over de forskellige indvielser, som man kan nå frem til på et tidspunkt, og så beherske den. Så bliver ikke skuffet over, at du ikke lige med det samme, når du prøver den 11. kan kaste dig ud i og lave ud-af-kroppen oplevelser eller interdimensionelle rejser. Men du har fået fundamentet til at kunne gøre det igennem de første indvielser. Den 12. er lemliggørelse af dit højre selv. Hvad betyder det? Dit højre selv har jo som bekendt ikke noget leme. Det har du. Men dit højre selv kan ikke tage ophold i dit fysiske leme, fordi der allerede er en, der bor der, som fylder meget. Det negative ego. Det negative ego har en meget stor indflydelse på dit liv. Du kan ikke skille dig af med et negativt ego. Du kan skille dig af med dets negativitet, men ikke med egoet. Det skal være der. Det er en del af dig. Men i det øjeblik, at du når frem til at ikke længere være påvirket af egoet, det udfører bare de opgaver, det skal, uden at påvirke dig i nogen bestemt retning. Du vælger selv præcis, hvad vej du vil gå, og hvad du vil mene om ting, hvordan du vil reagere på ting. Egoet har absolut ingen indflydelse på det længere. Når den tilstand er opnået, så er der banet vej for, at dit højre selv kan tage ophold i dit fysiske legeme. I det øjeblik, det højre selv tager ophold i et fysisk legeme, så sker der en markant forandring med hele cellestrukturen. Der sker for det første det, at alle de flydende krystaller, som dit legeme er opbygget af, og det er nogle meget små elementer, som er langt mindre end atomare partikler, de er bundet til en planet. Og planetens menneskeudtryk vil så være det, du er bundet af. Du vil så ligne alle andre mennesker med arme og ben. Og du vil være bundet til en planet, så længe du har disse flydende krystaller er bundet. Det vil sige, at du må enten være på denne planet eller på en anden planet, men kan ikke bevæge dig væk fra dem. Men hvis dit højre selv flytter ind i din krop, så ændrer hele strukturen sig således, at disse flydende krystaller ikke længere er bundet til en planet. Og fra det øjeblik af, så kan du bevæge dig over alt i universet, hvor du vil. Disse celler eller disse krystaller vil nu være underlagt din tankevirksomhed, og er derfor bundet til dine tanker. Så hvis du tænker, at du har et andet udseende, så vil du i samme øjeblik have en anden udseende, en anden krop. Du kan tænke dig til at være til en ørn, en børn, en hest, et menneske. Du kan tænke dig til at være på en anden planet, blandt andre. Og du vil hele tiden have en krop, der følger dine tanker. Derfor kan du ændre udseende, hvis du har lyst til det. Du kan ændre skikkelse, hvis du har lyst til det. Og det er den frihed, der ligger med at komme op og få dit højre selv til at tage ophold i din krop. Det betyder også, at du samtidig er indtrådt i den 7. dimension. Så vi kan godt se, at der er et stykke vej nu. Men Kristusbevidsthed betyder, at du med dine tanker har fuld kontrol over, hvad du er, hvem du er og hvor du er. Præcis sådan, som du ønsker det. Den frihed har du nu, og du kan rejse over alt i universet uden begrænsninger. Og du kan prøve at opleve alt, hvad du har lyst til at opleve. Det er at få Kristus bevidsthed, opstigning, ascension. Og det er det, der ligger i den 12. indvielse. At vi ikke kan gøre det med det samme, er ikke så afgørende. Det afgørende er, at vi kan se, hvad der kan gøres for at nå frem til målet.
Så derfor er det en stor hjælp for os at have den 12. indvielse. Og efter disse 12 indvielser, vi har lært af El Moria, så vil vi have et klart billede af, hvorfor vi er her, hvad er det for opgaver, vi skal løse, og vi vil have meget mod på at gå i gang med at løse dem og komme videre. Så det er en håndsrækning, der virkelig betyder noget.